de er lavet af. Hvem din så? Den her. Lad os gøre det. Jeg er jo næsten samme årgang som dig. Ja. Og jeg har spillet mod dig som barn, hvor du spillede i B52. Shit, det er lang tid, ja. Jeg spillede selv i Skjern. Jeg kan bare tydeligt huske dig og dine søstre. I var alle sammen på U-landshold. Jeg kan huske, din store søster var på U19. Du var på U17. Din lille søster var på U15. Korrekt. Alle os fra de andre klubber, vi var bare sådan, de der dine søstre, hvad er det, de er lavet af? Hvem din så? Kan du lige prøve at give os din forklaring? Vi er jo bare født sådan. Selvfølgelig har noget, din opvækst har meget at sige. Så det der med, at man fra barns eller altid har konkurreret om alt, det hjælper jo rigtig meget i sportens verden. Og plus det med, at man lige pludselig får lov til at kunne gøre, hvad man har lyst til. Altså det er en sulten, vi havde. Det er lidt svært at finde.